På torsdag sender vi endnu en dansk filmklassiker. Poul Reichhardt har hovedrollen som en mand, der tager til Kenya for at lede efter sin far. Også Axel Strøby er med i filmen Syd for Tana River på torsdag kl. 20.30. Du kan læse mere om filmen på TV3's tekst-tv side 306. Ukendte danskere optræder som kendte sangere om lidt i Stjerneskud. Udover Bon Jovi her får Anders Frandsen også besøg af blandt andre C.V. Jørgensen og Liza Minnelli. En livstrøm brast, da en ond skæbne indhentede landsholdsspilleren Christen Nygaard på en fransk motorvej. Og erindringens tavle blev visket ren. Hvad laver jeg her? Ja, du har haft en ulykke. Lægerne gav ham 1-2% chance for at overleve. Med venners hjælp kom han tilbage til livet. Christen Nygaard, manden der ikke ville dø. TV3 dokumentar tirsdag kl. 20.30. Nu får du mere for pengene. Always normal i pakken med de røde hjørner. Hver pakke indeholder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 plus 6 ekstra bind.